andre civile, så føler man, at man er magtesløs og kan ikke gøre andet. Når folk i Gaza er fanget i deres by og ikke kan flygte, så er det kun døden at se i øjnene. Israel, vi har tusindvis af billeder af de palæstinensiske børn, som I har dræbt. Men hvor er jeres billeder af jeres døde børn? Vi vil gerne se dem. Men vi kommer nok aldrig til det, for der er ingen af jeres børn, der er døde. Heller ikke civile for den sags skyld. Kære alle, vores krav til Israel i dag er at ophæve blokaden i Gaza og stoppe Israels aggression mod børn og de andre civile og give dem deres basale rettigheder og lade dem leve i fred. Kære alle, jeg vil slutte af med at sige, børn i Gaza har også ret til et liv. Alle sammen gentag efter mig. Israel, Israel, USA, hvor mange børn har I dræbt i dag? Israel, Israel, USA, hvor mange børn har I dræbt i dag? Israel, Israel, USA, hvor mange børn har I dræbt i dag? Israel, Israel, USA, hvor mange børn har I dræbt i dag? Israel, Israel, USA, hvor mange børn har I dræbt i dag? Israel, Israel, USA, hvor mange børn har I dræbt i dag? Tak for ordet. Giv hende en hånd mere. Tusind tak, Salma. Tusind tak.